Hej, så er vi ved amortisationstabeller og restgældsformel. Først en lille pjatøvelse, da elever typisk har rigtig svært ved at sige ordet amortisationstabel. Og så ser vi en amortisationstabel, hvor vi kan se, at den indeholder 5 søjler plus en tællesøjle forrest. Og første del af afsnittet, først en erkendelse af, at amortisationstabeller er afbetalingstabeller. Hvordan foregår afbetalingen af et lån, som det starter med at være primo restgæld, og så slutter af med at være helt afbetalt. Hvordan foregår det forløbet af sådan en afbetaling? Og vi kan se her, så følger der en forklaring af de enkelte trin, man skal igennem. Først skal man skrive op, hvilken terminsnummer man har, og så kommer primo restgæld. Her var det til at starte med i første termin. Det første vil altid være hovedstolen, det vil sige det lån, man har taget i banken eller hos låntager, hos kreditor. Og så derefter, efter hver termin, vil der så være en lavere og lavere restgæld, som er primo, det vil sige starten af den termin. Så ydelsen er så det næste, og den vil jo være konstant i alle terminer for et annuitetslån, undtagen i den sidste termin, hvor den kan være lavere, hvis restgælden er mindre end den ydelse, man har. Og så kommer renten, det er det første, man udregner. Det gør man ved at sige, hvor meget skyldte vi primo restgæld ganget med renten skrevet som decimaltal. Og så i næste trin, så siger man, nu har vi ydelsen, og vi ved, at det er summen af renten plus afdrag. Det er det også det samme, som er afdraget, kan bestemmes som ydelse minus rente. Vi kan se, hvis vi lægger rente til på begge sider, får vi formlen, at rente plus afdrag er lig med ydelsen. Ydelsen er alt det, man betaler, og det består af både noget, man afdrager på lånet, og så plus renten. Her tak, fordi jeg måtte låne pengene af dig. Her får du nogle penge i rente som kompensation for, at du ikke har pengene. Men det er mig, der har fået dem. Og så til sidst regner man ud, hvad er ultimo restgæld, og det er det, man startede med i terminen, minus det, man har afdraget. Så følger der en detaljebeskrivelse af de enkelte trin og en række øvelser. Til sidst kommer så restgældsformlen. Det er en formel, man kan bruge til at regne restgælden i en given termin ud. Den kan man regne ud med følgende udtryk, som er bygget op ved, at man fremskriver sin hovedstol frem til den periode, man vil bestemme restgæld for, og så trækker man med formlen for en annuitetsopsparing, trækker man tilsvarende det her udtryk fra. Vi kender det her udtryk, formlen for en annuitetsopsparing. Og det kan man snakke med mig om, eller hinanden om, hvorfor den ser ud, som den gør. Men det er nu ganske logisk, og det kan være en øvelse at tænke lidt over, hvorfor må den ser sådan ud. Og så er der så en regneøvelse på den. Tak for den video. Hej.